Og der sprang de afsted til Hellerup Finans Derby Trial Stakes. 2200 meter venter forud, og hvem vil lede den anden? Vi er jo 6 Manacor-løbere, slår lidt med hovedet. Ind i bane nummer 2, Coco Chanel udefra, kommer så nummer 8, Special Grey. Og 6 Manacor-løbere fortsætter og slår lidt med hovedet, men det er 8 Special Grey, der i sin seneste start vandt det Jyske Derby. Nu skal den prøve at vise, hvad den kan her i Klampenborg i aften. De kommer ned mod tribunesvinget, og det er med 8 Special Grey. Efter nummer 6 Manacor, så følger nummer 2 Coco Chanel. Så har vi 5 Columbine. Ind i banen nummer 3, What's in it for me? Et sådan. Så følger 4 St. George, og så er der på længder til nummer 7 Awesome. Men 8 Special Grey får lov til at løbe i sit eget tempo. Derfremme virker det som om, den har i hvert fald fortsat en del længder til forfølgerne. Og det er 6 Manacor, der er den nærmeste. Og Sara Slot, hun kigger også lige efter, hvor konkurrenterne befinder sig. Og feltet er trukket forholdsvis langt ud. Mange længder fra første til sidste hest. Her hvor de kommer forbi Dyrehavsbakken. Så er det altså fortsat med 8 Special Grey i føring. 6 Manacor går nu lidt tættere frem. Og så er de ved at have fat feltet. 2 Coco Chanel, så har vi 5 Columbine. Ind i bane nummer 3, What's in it for me? 7 Awesome. Derefter nummer 1, sådan, og afslutter gør 4 St. George. Men 8 Special Grey fortsat i føring. 6 Manacor den nærmeste, ikke de store forskydninger i feltet. Derefter nummer 2, Coco Chanel. 5 Columbine arbejder lidt ude i banen. 3 What's in it for me inde på rails. Så er det nummer 1, sådan. 4 St. George, og så er der en del længder nu til nummer 7, Awesome. 6 Special Grey sammen med 6 Manacor, eller 8 Special Grey og 6 Manacor, de to første inde på opløbet. Nu skal det afgøres. Hvem skal sikre sig direkte adgang til derbyet? 2 billetter på højkant. Det er 6 Manacor midt i banen. 1 sådan indvendigt for den, og endnu længere inden nummer 8 Special Grey ude i banen. Prøver nummer 2, Coco Chanel, og endnu længere ude nummer 5, Columbine. Det er nummer 1 sådan, der nu er gået frem sammen med nummer 6 Manacor. Så kommer også nummer 3, Coco Chanel. Det er nummer 6 Manacor. 1 sådan. 6 Manacor, 1 sådan. Hvem skal vinde? Det er 6 Manacor. 6 Manacor for en 1 sådan. Tredjepladsen til 2 Coco Chanel.